Halløjsa, i dag, der skal vi lege lidt med lys her. Måske en UFO-lampe skal vi bruge. Jeg har faktisk den væg lige herover. Ja, den er ikke så køn at se på. Ikke i forhold til den, jeg har lige bag ved mig. Altså den med maleriet. Så det havde jeg faktisk forestillet mig. Vi skal lave et maleri i dag med noget lys i. Måske noget stjerneskud eller noget et eller andet. Det er i hvert fald det, jeg forestiller mig. Det, jeg har til at lave maleriet, det er et puslespil. Ja, ja, det har jeg så limet på. Maleri. Sådan her. Ja, det havde jeg faktisk tænkt med skop der. Men ikke bare sådan her. Det skal selvfølgelig have. Det skal selvfølgelig ramme. Sådan der. Ja. Ægte guldramme. Ah, ikke helt, men tæt på. Det er faktisk der, jeg har taget maleriet fra. Så jeg skal bare have sat den i. Men skal vi ikke bare komme i gang med at lave det? Så viser jeg dig step by step, hvordan man gør. Det behøver jo ikke være et julemotiv. Det kan også være et maleri af naturen, hvor der er en ulv eller et eller andet. Det bestemmer du jo. Det her, det passer bare bedst. Ind i mit tema, det jeg havde forestillet mig, vi brugte til det her. Der findes rigtig mange LED-lys, som... Det kunne man godt, men så kom jeg i tanke om, hvad med at bruge sådan en UFO-lampe. Ja, der er ikke så meget lys i strådene. Nej, men der er lys ude i enden. Lige herude, der kommer lys ud. Så tænker jeg, hvis jeg borede en masse huller ned i himlen, og så satte trådene igennem, og så sørger for, at trådene ikke kunne ryge ud igen. Ellers hjælper det jo ikke så meget. Så nu går vi bare i gang. I kan se der, hvordan lyset er i enderne af dem. Så det er det, vi gør. Vi skal have fat i en boremaskine. Men Julie, sådan nogle, de er ikke ret tykke. Nej, det er de faktisk ikke. Men jeg har fået fat i sådan nogle mikroborer her. De er kun en halv millimeter i tykkelsen. Vi skal have den der af, og så skal vi have fat i bordet. Den sidder du med. Nej, ikke det bord! Det er borbe. Hallo. Den er ret lille. Den er lige her. Den er så lille. Prøv at se her. Og så er det vigtigt, når man bruger så et lille bord, at man ikke, når man borer ned, så må man endelig ikke bøje, fordi så knækker den. Nu er det så heldigt, at den her, den kun skal bore igennem et stykke lærred og puslespil, og det er pap. Hov, jeg glemte helt. Da jeg lige med den her på, så kan I også se, at den er lidt for stor. Så alt det udenom her, det skal vi faktisk lige have. Det skal vi faktisk have væk først. Hvordan gør vi det? Jeg tænker, man kan bruge en hoppekniv. Den passer op til kanten heroppe i den ene ende. Så må vi se, om vi kan. Så prøver vi hoppekniven. Den kan. Det er vigtigt, man har en god, skarp hoppekniv, tror jeg. Så er den første stribe fri. Så er den også fri. Så mangler vi kun lige den sidste kant her. Hernede langs med. Det er sværest i starten. Når man så først lige har fået gang i, så skærer den faktisk næsten ligesom smør ned her. Sidste. Så passer den. Fuldstændig rammen. Kniven skal vel ikke bruge mere, så nu kan vi også godt lægge væk. Så er det simpelthen bare at komme i gang, og så vælge, hvor der skal være stjerner henne. Man kan allerede se, at der er nogle stjerner under randstyrene, men jeg vil gerne have sådan nogle rundt om månen. Det er bare at gå i gang med at bore. Nu borer jeg ikke gennem ned i. Se, det var det, der jeg sagde. Man må ikke bukke den. Så knækker den. Så har vi boret en masse huller i den. Sætter vi lige den her væk. Det jeg så har tænkt mig, at vi skal bruge, at få trådene til at sidde fast bagpå, det er sekundlim. Så må trådene godt stikke lidt ud igennem, fordi det kan vi klippe af bagefter. Det er i hvert fald min tanke. Så det er det, vi gør. Vi vender den om, og så har vi lige kassen her. Den sætter vi lige her. Hvis jeg kan få tråden til at stikke ud igennem, så kan vi lige få den hævet lidt. Sådan der. Nu kan vi se alle de steder, der er huller. Det vi gør, det er, at vi tager den lige af her. Og så sparer vi lige på strømmen med at slukke den her. Så er det simpelthen bare at få de her tråde her til at ramme de huller. Og der skal vi jo sætte den sådan, vi kan nå dem alle sammen. Så det heroppe omkring, den skal være. Så lige mærke på undersiden her. Jeg kan mærke, at de stikker igennem. Så er min tanke, så limer vi den fast. Når man bruger sekundlim, så er det vigtigt, at man lige er sikker på, at der er lidt luft. Fordi sekundlim, det er ikke den bedste lim at indånde. Så tænker du, hvad er det her til? Det er sådan en, der gør, at sekundlimen, den, i stedet for at være et sekund, så stokler den bare. Så vi prøver lige med den første her, se om det kan lade sig gøre. Og den første. Og lige den her på. Bum.
Og der må godt komme en eller to snore igennem. Det sker der ikke noget ved. Så er det næste. Bare man sikrer sig, at de strider igennem ham. Det gør de der. Prøv lige at se, om vi kan trække dem her op. Det kan vi ikke. De sidder fast nu. Og det gør de også her. Oho, det er smart. Man skal være lidt fingerspidsnem. Det ved jeg det, Jule. Det ved jeg ikke, men det kalder vi det. Fingerspidsnem. Så er vi færdige med den første halvdel. Så mangler vi bare lige stjerner over på den anden side. Så skal vi bare prøve at sætte lys på bagefter. Det gør spændende! Om det lykkes. Så er det vigtigt lige at sætte låg på limet igen. Så det lige pludselig gav ud over hele bordet. Den kunne ikke nå helt over til de sidste bord, jeg har lavet herovre. Desværre. Men nu prøver vi lige at se, om vi overhovedet kan få lyset på igen. Jeg tror godt, vi kan. Sådan her. Vi rykker en af, kan jeg se. Det var ikke godt. Så kigger jeg lige. Ja, det er ikke helt tosset. Skal vi ikke kunne nå dem derovre, men det kan vi desværre ikke. Så har man alle dem, der stikker op her. Så kan man faktisk bare køre fingeren henover. Så knækker de lige der, hvor de skal være. Så er der flere. Der er også en der, og en der. Kan vi se flere? Der er en der også. Så vender vi lige op igen. Så skal vi have monteret lyset her bagpå. Det gør vi sådan rimelig simpelt med gaffetape. Altså, det bliver aldrig at se deroppe, så man kan lige så godt bruge gaffetape. Har man ikke gaffetape, så måske malertape. Man kan i hvert fald ikke bruge almindelig tape. Tager lyset, sætter i, så skal det være, så vi kan tænde den og slukke den. Der sætter jeg gaffetapen, og så lader den gå direkte ned på lærredet. Sådan der. Den må godt buge lidt. Den skal bare ned og have fat, uden at ødelægge fiberledningerne. Når vi så har sat de her tre på, fire af det, sætter jeg også lige en op herfra, ned på alle de andre tape, fordi det støtter simpelthen, flytter styrken sådan i det. Og så kan den faktisk sidde på uden at falde af. Nice. Nu skal vi passe på, at vi ikke trykker på det her, hvis jeg kan se, de knækker. Nu har jeg lige knækket en. Sådan. Så skal vi bare lige have rammen på. Og den her ramme, den har faktisk lidt små fejl. Den har faktisk en lille fejl her i hjørnet, hvor den mangler guld og sådan et par andre steder. Så der har jeg lige sådan en guldtus. Så der fikser jeg lige dem. Sådan der, så kan man ikke se det. Og også lidt herovre. Man kan godt se det, men knap så synligt. Også en stor kant herover. Og lidt hernede. Så. Og også en lille en her. Det fikser vi også lige. Så har vi skjult alle de små fejl. Så vender vi rammen om. Og så kan vi tage maleriet. Og sætte den ned i. Sådan. Ha' den monteret igen. Jeg bruger lige gaffatapen til at holde den på plads. Sådan. Så kan man altid sømme den fast. Det var det, den var. Da jeg pillede den af, satte man søm i her. Den skråt i. Men jeg tænker ikke, at jeg vil til at ødelægge noget. Så jeg er sikker på, at det her det holder. Det skal ikke holde noget vægt. Og hvordan ser det ud? It was at this moment he knew. He fucked up. Altså, man kan ikke tydeligt se det herovre. Kan man? Ja. Nogle gange så virker det ikke lige, som man gerne vil have det. Men jeg skal nok få det fikset. Sådan det ser perfekt ud. Nu skal I bare se. Så jeg valgte simpelthen at pille det hele af. Fordi de her tynde fibertråde, de var simpelthen knækket. Så der var ikke lys i ret meget tilbage. Så jeg valgte at starte helt forfra. Så jeg valgte at bruge LED-lysene her i stedet for. De skulle lige filtres ud. Det tog lidt tid. De var sådan helt ringet op, for at det skulle fylde mindre. Så puttede man simpelthen bare igennem, og så limte jeg dem også på. Så sørgede jeg for, at lyset vendte fremad på dem alle sammen. Altså man lige stak dem ud, trak dem tilbage, limte dem, og så skal I bare se. Det her, det er genialt. Der brugte jeg lige 3 timer mere. Ja, for det virkede ikke. De knækkede simpelthen alle sammen. Så jeg var nødt til at skifte det hele ud med nogen med nogle pærer i. Så sådan kommer det til at se ud i stedet for. Nå, jeg vil lige hænge den op. Så har jeg lige pillet den her ned. Så nu skal vi bare have den anden op.
Jeg er spændt på at se, hvordan det kommer til at se ud. Nå, tak fordi I så med på den her video. Så, hvad kan vi lære af den her video? Det er, man er nødt til at prøve sig frem nogle gange. Det er ikke sikkert, det lykkes. Men så finder man en løsning. Kan I hygge jer derude? Hej! Hvor er I gode? I er gode. Nej, I er gode.